Sembrits populære facadeplade Sembrit Plan har fået en lillebror. Den hedder Sembrit Plan Mini, har et smukt og dynamisk udtryk og er lettere at håndtere for en person. I denne korte video viser vi, hvor let Sembrit Plan Mini er at opsætte. Pladerne, der her vises i farven flint, fås i 5 standardfarver. Alle plader er gennemfarvede. Sembrit Plan Mini er velegnet til beklædning af hele facader på både store og mindre byggerier, eksempelvis gavle, udhæng, skure, carporte og andre områder og tilbygninger på huset. Sembrit kan levere alt nødvendigt tilbehør. Til opsætningen skal du bruge helt normalt håndværktøj som vist her. Sembrit Plan Mini monteres på afstandslister, der understøtter pladerne for hver 400 mm. De brede afstandslister på 22 mm i tykkelsen og 95 mm i bredden skal sættes for hver 1200 mm til at understøtte samlinger. Imellem de brede afstandslister placeres 2 smalle afstandslister, der er 45 mm i bredden. Herefter påsættes EPDM-bånd med samme breddemål. EPDM-båndene kan sættes på med en klappehammer eller en hæftemaskine. Nu er underlaget færdigt, og vi er klar til at montere selve Plan Mini-pladerne. Pladerne er 6 mm tykke og måler 594 mm i højden og 1194 mm i længden. Størrelsen er optimeret til, at en person skal kunne løfte og håndtere pladerne. Pladerne skal forbores inden montering. Ved vandret montage anvendes 8 skruer for hver plade. Vær opmærksom på at anvende de rigtige skrueafstande. Det hele fremgår naturligvis af den medfølgende monteringsvejledning. Forboringen udføres med et 7 mm universalbor. Nu kan monteringen af pladerne startes. Det er vigtigt, at de første plader sættes rigtigt, da det har stor indflydelse på det færdige resultat. Vi anbefaler at anvende loddestok og kridtsnor. Pladerne monteres med Sembrits facadeskruer, der fås i samme standardfarver som Plan Mini. Pladerne skal monteres med en afstand på 6 mm. Det kan sikres ved brug af afstandsklodser. Pladerne kan naturligvis tilskæres efter behov. Dette gøres let med eksempelvis en dyksav med en klinge, der er beregnet til fibercement. Plan Mini kan også anvendes som underbeklædning til udhæng og som loft. Ved vandret montage er understøtningsafstanden også 400 mm. Der anvendes således 12 skruer til en plade. Det færdige resultat fremstår smukt og harmonisk og kræver ingen vedligehold.